Hej. I dag vil jeg snakke lidt om, hvad det vil sige at være ateist. At være ateist er at svare nej til et af følgende spørgsmål. Tror du på Gud? Tror du på guder? Tror du på et overnaturligt væsen? Hvis du svarer nej til disse spørgsmål, så vil det sige, at du er ateist. Men betyder det så, at man som ateist siger, at Gud ikke eksisterer? Nej. Det er jo ikke det spørgsmål, der gik ud på. Det var jo kun, om man troede på Gud, eller guder, eller et overnaturligt væsen. Spørgsmålet var jo ikke, tror du på, at Gud ikke eksisterer? Men det er jo så et helt andet spørgsmål. Så spørgsmålet var jo, tror du på det? Og hvis du svarer nej til dette, jamen, så er man ateist. Vil det så ikke sige, at man er agnostiker? Nej, at være agnostiker er at sige, det ved jeg ikke. Og man har ikke taget stilling til spørgsmålet. Man kan faktisk godt være agnostiker eller agnostisk teist, eller agnostiker eller agnostisk ateist. Men lad os prøve at sætte det ind på en linje med, hvad man mener. Vi har til at starte med de troende, eller det der kaldes teister, som tror fuldt ud på, hvad der angives i bøgerne, som der er skrevet, og at det der står der i er sandt, og det er det der står der i, man skal efterleve. Så har vi agnostiske teister. Det er, hvor man tror på Gud. Man ikke er helt tvivl om, man ikke er helt enig med det, der bliver oplyst. Man kan simpelthen ikke finde hoved og hale i det. Der er nogle ting, der ikke hænger sammen. Så er der agnostikerne, de siger, det ved jeg ikke, hvad der er rigtigt og ikke rigtigt. Så er der det, der hedder agnostisk ateister. Det er, hvor man siger, jeg tror ikke på Gud, men det kunne måske godt være, han var det alligevel. Og så har vi ateister, de siger, klokkeklart, nej, jeg tror ikke på Gud. Og så er vi helt ude i et begreb, som hedder antiteister. Det er dem, der siger, Gud eksisterer ikke. Der er ikke noget bevis for, at Gud ikke eksisterer, og det kan bare ikke lade sig gøre. Det er en lidt firkantet holdning, kan man sige, fordi at som teisterne ikke kan bevise, at Gud eksisterer, så kan teister heller ikke bevise, at Gud ikke eksisterer. Men det er en anden video, man skal se der med bevisbeførelse. Så spørgsmålet er jo så, hvor man ligger på skalaen. Hvis man nu har fundet ud af, at man er ateist, er der så nogle regler, traditioner, ceremonier eller linjer, som man skal følge eller efterleve? Det kan man egentlig slet ikke sige, der er. Det eneste, man skal sige, det er, jeg tror ikke på Gud. Så for at opsummere, så er det så simpelt, at er man ateist, så siger man, jeg tror ikke på Gud. Guder eller et eller andet overnaturligt væsen, som svæver et eller andet sted. Det er det hele. Alt andet, hvad der må blive pålagt ateisme, har intet med ateisme at gøre. Det er andre ideologier, holdninger og fortolkninger, som ikke har noget med det reelle spørgsmål at gøre.